Merry Christmas, everybody. I hope you have a white Christmas just like me. Ja, glædelig jul alle sammen, og jeg håber, I nyder jeres ferie. Jeg har nu været afsted i 2 måneder, rejst 10.000 km gennem 3 lande, og nu tager jeg lige nogle dage i Lima, Peru, hvor der skal slappes af, inden at jeg rejser videre de næste mange lande, næste mange kilometer i de næste mange måneder. Jeg vil gerne takke jer for alle de mange kommentarer og mails, jeg har fået, og sige, det er fedt at vide, at I sidder derhjemme og følger med på skærmen, så det er lidt sjovere at lave de her videoer. Så jeg håber, I følger med i det nye år, og ja, god ferie! Det er mærkeligt, hvordan man det ene øjeblik kører gennemblødt og får frossen igennem en regnskov i flere tusind kilometers højde for at køre en dag og så være i total øde ørkenlandskab. Men det er jo fascinerende og varmt. Så skal jeg ud og flyve over NASCAR-linjerne, som nogen mener er lavet af aliens. Det vil jeg så se med mine egne øjne. Hvad er det, der er?